Godt. Jeg kan jo ikke se jer, og nu kender I lidt om mig, og I kender lidt om Peter. Men jeg kunne rigtig godt tænke mig at vide, hvad det er, at I sidder med i jeres hverdag. Så jeg håber, at vi lige kunne lave en lille opstart her. Foran jer skulle I meget gerne kunne se en skærm, hvor der står, hvad er dit arbejde? Og så er der en mulighed for at tage sin mobiltelefon og tænde kameraet, og lige hvad nu det hedder, scanne den her QR-kode, hvis I har det. Så bliver I henvist til noget, der hedder Vivox, hvor I kort og godt kan fortælle spørgsmålet, hvad laver du? Så I kan jo lige skrive, jeg skriver, hvad jeg laver, og skriver selv. Og så skulle I meget gerne kunne se, at der står vejleder. Kunne I tænke jer noget, der hedder, at lige gøre det samme, sådan så jeg får en lille fornemmelse for, hvem I er, og hvad det er, I sidder og arbejder med? Det giver vi lige 1 minut, eller et halvt minut, så I lige kan få den på plads. Det vil være rart, så vi ved, hvor vi hver især kommer fra. Der må være andre end mig, der er vejleder. Altså, den siger cannot connect til det her. Connect? Okay. Ja. Så der er måske nogle tekniske udfordringer. Der er nogen, der går i gang her. I går, der virkede det i hvert fald. Der er en, der er social- og sundhedsassistent i rehab. Så er der en, der bare siger hej. Så hej med dig. Der er en i psykiatrien. I er jo heller ikke så mange, så jeg synes, det er fint. Der er en pædagogisk assistent. Jeg kommer ikke ind på det her. Nej, men du kan jo så sige, hvor du kommer fra, Connie, hvis du har lyst. Nu kan I se, der er mikrofonen. Jeg kommer fra Aarhus Universitetshospital, og jeg er fællestilsmand her. Og socialsundhedsassistent. Velkommen til, Connie. Tak. Yes, men hvis I har nogle spørgsmål undervejs, så er jeg gjort plads til, at der er en chat, I kan skrive i. Men når vi ikke er så mange, så synes jeg bare, I skal tage mikrofonen fra munden, og så sige, hvad det er, I har lyst til, hvis det er. Men tak for det. Jeg skal lige stoppe min præsentation en gang her. Sådan der. Så skal jeg lige høre en gang, kan I se en fuldskærm, eller kan I se noget andet her? Jeg tror, det skal se sådan ud. Er det så et helt, hvad nu det hedder, PowerPoint-slide, I kan se? Peter, kan du nikke eller sige noget? Yes, den er god. Det er super. Tak for det. Godt, men velkommen til. Jeg glæder mig rigtig meget til at holde det her oplæg for jer, for at fortælle, hvordan at I som tillidsrepræsentanter eller tillidsvalgte ude på jeres arbejdspladser i FOA-regi kan bruge os i den her vejledning af jeres medlemmer eller jeres kollegaer i forhold til uddannelse. Jeg plejer altid lige at starte med at lave en lille forventningsafstemning af, hvad er det egentlig, at I kan forvente, når det her oplæg er færdigt om en lille times tid. Og det er, hvad nu det hedder, I ved, hvad vejledning er. Hvordan vi tænker vejledning i forhold til medlemskontakt i FOA, om vejledning sådan bredt set. Fordi vi vejleder rigtig, rigtig mange forskellige typer af mennesker her i e-vejledning om uddannelse, kurser og opkvalificering. Men vi vil gerne prøve at gøre det så relevant for jer som overhovedet muligt. Og derfor så er det jo meget kredsende omkring, hvordan kan du bruge os som tillidsrepræsentant i FOA. Det vil sige, at vi kommer til at tale rigtig meget om udsigten til lige præcis de medlemmer, I sidder med. Så har vi lavet en kort rundtur på UG, det der hedder Uddannelsesguiden. Jeg ved ikke, om I nogensinde selv har besøgt det, enten i forbindelse med, at I selv har skulle slå nogle kurser op, eller I har haft børn, der skulle fra folkeskolen til ungdomsuddannelse, eller måske lidt ældre børn, der skulle fra gymnasiet til en videregående uddannelse.
Det er der, man ofte støder bekendtskab med uddannelsesguiden. Men jeg prøver at have det perspektiv på, hvordan kan det være relevant at bruge, når man sidder som TR i FOA. Og det samme er det også intentionen, når vi er færdige, at når vi besøger voksenuddannelsen.dk, så er det med intentionen om, hvordan kan I bruge det, når I snakker med medlemmer om uddannelser, om kollegaer om uddannelser. Og for så at gøre det endnu mere relevant, så har vi prøvet at tage nogle personer, som vi håber, I kan kende igen i FOA-regi, og lavet nogle cases, der viser, hvordan at vi bruger de her portaler. Så det er sådan set den her mentale kontrakt, jeg laver med jer, at det håber jeg, at der kommer ud af det, når vi er færdige her om en lille times tid. Så grundlæggende handler det om, at når vi er færdige, så ved I, hvad vejledning er, hvordan du kan bruge os som TR. Lyd, den lige forsvandt her. Og mit billede. Lyden er der stadig. Kan I høre mig? Ja. Godt. Der var så bare lige mit kamera, der lige flyende ud der. Lige et øjeblik. Sådan der. Jeg tror, min forbindelse røg der. Nå, du kender til de her portaler, jeg lige omtalte før. Og gennem de her cases, som jeg har til sidst, så håber vi, at vi får samlet det hele i en sløjf, der gør, at man siger, det her, det kan jeg godt kende igen, og det kan jeg bruge i mit hverdag. Det er i hvert fald forhåbning. Så det er det, I ved, forhåbentlig om en time. Hvad er e-vejledning så for en størrelse? Altså e-vejledning, vi er en landsdækkende vejledningsinstans, og vi er det, der hedder institutionsuafhængig. Det betyder, at vi har ikke nogen særlige interesser over for bestemte uddannelsessteder, og vi har ikke nogen særlige interesser i de uddannelser, der lige præcis er på det pågældende uddannelsessted. Det vil sige, at vi kan vejlede mere frit og mere uvildigt i forhold til andre steder, hvor man måske har en særinteresse i sine egne uddannelser. Vi har i omegnen omkring 70.000 henvendelser i året, og vi vejleder om alle offentligt godkendte uddannelser i hele spændet mellem et AMU-kursus og hele vejen op til en lang universitetsuddannelse. Som I kan se oppe i højre hjørne står der Børne- og Undervisningsministeriet, og lige nede under står der Styrelsen for IT og Læring. Det er her, vi sådan organisatorisk er forankret. Det vil sige, at vi har en rod i det, der hedder Børne- og Undervisningsministeriet, Styrelsen for IT og Læring. Og det giver måske meget god mening, når det er, at vi vejleder meget, både på telefon, men vi har også chat, mail og videomøde. Det kommer jo så frem til lidt senere. Det er nemlig digitale medier, og derfor er det ret naturligt, at vi bor i noget, der har med IT og læring at gøre. Men vi er ikke så digitale, så du ikke kan kontakte os på en telefon. 70 22 22 07. Men som sagt, man kan også skrive til os via chat og mail, og mødes med os via for eksempel Zoom på et videomøde. Det som vi gør, det er, at vi vejleder i bredden. Det vil sige, at vi kender mange uddannelser, mange lag af uddannelser, hvor I ude hos FOA, I er jo specialister på jeres hverdag. Det I sidder med i jeres hverdag. Så det er jo ofte sådan, at e-vejledning, det er det første sted, man går til, når det er, at man ikke rigtig ved, hvor man skal starte henne. Og derefter, så kan man enten blive henvist til en skole, et uddannelsessted, et universitet, en professionshøjskole, eller et AMU-kursuscenter, hvor det er, at der er nogen, der sidder, som er mere specialiseret på lige præcis deres område. Men det man kan gøre hos os, det er, at man kan få vejledning om for eksempel brancheskift. At hvis jeg vil fra et sted i mit arbejdsliv til noget andet, hvis jeg vil gå fra en kontoruddannelse til en erhvervsakademiuddannelse, eller hvis jeg vil gå fra et AMU-kursus til at være leder, eller hvis jeg slet og ret vil flytte fra storbyen til Sønderjylland for lige pludselig at blive økologisk kartoffelavler, hvordan griber man så sådan en proces an?
Det er det, man kalder karrierevejledning på et lidt bredt spektre, og det beskæftiger vi os også med. Desuden så tager vi også den indledende snak omkring økonomi. Fordi jeg ved ikke, om der er mange af jer, der sidder her med kollegaer at gøre, og som tillidsrepræsentanter, hvor mange af dem spørger, hvad med økonomien? Hvordan ser det ud? Vi har sådan det første spadestik i forhold til VEU-godtgørelse. Vi kan fortælle dig noget, der hedder kompetencefonde. Vi kan fortælle noget om omstillingsfonde, statens voksenuddannelsesstøtte. Ikke i dybden, men vi kan fortælle om, at mulighederne er der. Og så er det jo, at det er heldigt, at I som tillidsrepræsentanter, mange af jer i hvert fald, er rigtig gode til at finde ud af, hvad er der for nogle midler og muligheder i lige præcis jeres regi. Og det er der, hvor vi siger, at det er jer, der er specialisterne, og det er os, der er generalisterne. Det er os, der ligesom er med til at kan starte en proces eller nogle tanker op omkring uddannelse, og så kan I prøve at trille bolden videre i snakken med jeres kollegaer, der overvejer noget uddannelse. Corona har ikke gjort særlig meget godt for noget, men noget af det har gjort, det er, at folk er blevet mere fortrolige med at sidde foran en skærm og få noget information eller snakke med andre via en skærm. Ligesom I sidder og lytter på mig nu. Så har I nogle medlemmer, der kan se, hvor I kan se, der kunne være en fordel, at I fik en snak med sådan nogen som os, så kan I henvise til, at vi har noget, der hedder et videomøde, hvor man kan få en halv times vejledning af sådan en som mig. Det er gratis, det koster din tid, og det eneste, det kræver, det er sådan set, at du har en internetforbindelse og et device, kamera, tablet, mobiltelefon, hvor der er et kamera på, så man kan få et møde med sådan en som os. Så det er der flere, der begynder at bruge, rigtig mange faktisk, at få vejledning på den måde. Fordi det er det, der står nede under. Det er fleksibelt faktisk. Vi er tilgængelige, når det er, altså spørgsmålene de opstår. Vi har åbent 63 timer om ugen. Så det er ikke kun noget med, at man kan få kontakt til os fra 10 til 12. Vi er faktisk åbent fra 9 til 21, mandag til torsdag. Og om fredagen så går vi tidligt hjem. Der går vi hjem kl. 16, fra 9 til 16. Men så åbner vi igen i weekenden fra 12 til 16. Så i en travl hverdag med børn, logistik, hente, bringe, hvad ved jeg, så er det måske om aftenen, at der er tid til, at man kan snakke med en vejleder omkring noget kursus og noget uddannelse. Og den mulighed har man hos os, og det kan I sige videre til dem, I snakker med, at vejledningen den er faktisk tilgængelig, når det er, man stort set har brug for den. Vi er ikke åbne om natten, det har vi ikke planer om i hvert fald. Man ved jo aldrig. Så jeg har nævnt, at har man noget, at man kan komme i kontakt med, så ring til os. Skriv til os. Godt. Jeg har lige taget et slide med ind her, fordi hvad er det her vejledning egentlig for noget? Hvad er det egentlig for en størrelse? Og jeg har sådan prøvet at koge det helt ned til nogle meget få sætninger. Og det er egentlig at give overblik. Fordi det er, at man har overblik over uddannelser og uddannelsessystemet, det gør, at man kan træffe nogle beslutninger. Det, at man kan træffe en beslutning, det er, at man kan flytte sig fra et sted til et andet sted. Det, at man tager, hvad nu hedder et AMU-kursus 47592 truk B, det gør, at man lige pludselig kan gå fra at gå og pakke på lageret til ligefrem også at køre truk, fordi det AMU-kursus, jeg lige omtalt, det er et trukcertifikat. Så rejsen fra A til B, det gør, at man tror, at man kan noget. Kan man noget, så tør man også flytte sin tro på egen formål. Man bliver med andre ord bedre. Og e-vejledning, vi er institutionsuafhængige, vi kan vejlede mere frit i forhold til at støtte den enkeltes egen ønsker. Det er også med til at støtte og komme fra punkt A til punkt B. Jeg ved godt, det her, jeg siger her, det kan være meget matematisk eller lineært at se det på den måde. Sådan er verden jo ikke. Altså, der er jo mange ting, der påvirker vores valg. Men grundlæggende er troen på, at hvis man har overblikket over, hvad er der af uddannelser, hvordan finder jeg frem til uddannelserne, så kan man ligesom hjælpe, som tillidsrepræsentant i FOA, så kan man hjælpe den enkelte med at sige, okay, prøv at kigge her, start med at kigge her,
Fordi så er man ligesom i gang. Og det, man sætter noget i gang, det kan godt være, at det ikke fører direkte til uddannelse, men man flytter sig. Man flytter sig et andet sted og får nogle nye erfaringer. Og det er meget det, vejledning handler om. Det er at få nogle nye erfaringer, der giver nogle muligheder i det arbejdsliv, man nu engang har valgt. Jeg håber, I prøver at tænke lidt over det, fordi det kan være, at I får nogle spørgsmål om det senere. Prøv at tænke på, om I har haft nogle samtaler med nogle af jeres kollegaer omkring det der med, jeg ved ikke, hvor jeg skal starte. Altså, der er så mange uddannelser at vælge imellem. Bare det med at få overblikket, det er et rigtig godt sted at starte. Så med de ord, så vil jeg da gerne starte selv. Og jeg sagde lidt spøgefuldt her i går, at jeg har verdens nemmeste job, fordi jeg skal bare kunne den her planche her. Kan jeg den her, så skal jeg faktisk ikke kunne mere. Og det er sagt med et stort glimt i øjet, fordi alene af AMU-kurser er der 1743 kurser, så bare det at have overblikket, det kan godt være svært. Men det danske uddannelsessystem, det ser faktisk sådan her ud. Der er nogle grå kasser, vi kan kalde det grå univers, og så er der de blå kasser, som vi kan kalde det blå univers. De grå kasser, det er det, vi kalder de ordinære uddannelser. Det er det, som I måske alle sammen i mere eller mindre omfang har mødt på jeres vej. De fleste af os har gået i folkeskole. Nogle af os har bagefter valgt at tage en erhvervsuddannelse. Nogle vælger at tage en gymnasial uddannelse. Andre kigger måske på en produktionsskoleuddannelse, eller en forberedende grunduddannelse, eller militæret, eller en højskole, noget helt andet. Det er det, man kalder grundskole og ungdom. Der er altså en skillelinje, hvor der så op over står videregående. Når vi så kigger ind i de videregående uddannelsesmiljø, så møder vi det, der hedder erhvervsakademiuddannelser. I har måske hørt om uddannelsen som laborant, markedsføringsøkonom, administrationsøkonom, datamatiker. Det er korte videregående uddannelser, hvor der både er teori og praksis lagt ind i uddannelsen. Så er der det, man kalder de mellemlange videregående uddannelser. Og den første, vi møder, det er det, der hedder professionsbacheloruddannelse. Det er mellemlange videregående uddannelser, hvor man uddanner sig til en profession. I kender måske uddannelsen som socialrådgiver, som er en profession. Sygeplejerske er også en profession. Diplomingeniør er også en professionsbacheloruddannelse. Det, der er typisk for dem, det er, at de er også både med teori, men også med en praktikperiode lagt ind i, sådan så man får mulighed for at omsætte den teori, man lærer, til noget, der er praktisk og forståeligt for langt de fleste i hvert fald. Og hvis man så er mest interesseret i at få nogle mere akademiske universitetsuddannelser, så kan man tage en bacheloruddannelse, og hvis man vil forkæle den yderligere, kan man tage en 2-årig uddannelse mere og få det, der hedder en kandidatuddannelse. Så har man en lang videregående uddannelse. Det, der er interessant i det her, det er ikke noget, I skal kunne udenad. Men det er, at for hver af de grå elementer i den venstre side, er der en tvilling i det modsatrettede system, det der hedder voksen- og efteruddannelser. Og det er sikkert rigtig meget det, der er interessant for jer og jeres kollegaer af FOA at vide noget omkring. For lige så vel som man kan gå i en grund- og folkeskole til og med 9. og 10. klasse, så kan man tage det, der hedder forberedende voksenundervisning, FVU, som er niveauet under folkeskolens 9. klasses afgangseksamen. Og så kan man også tage det, der hedder almen voksenundervisning, 9. klasse, svarende til 9. og 10. klasse i grundskolen. Så står der også gymnasiale uddannelser for voksne. Det kender I måske som dem, der måske har taget HF enkeltfag, eller har taget en 2-årig HF på et VUC-center. Og lige så vel som der findes erhvervsuddannelser for voksne, eller for unge, så findes der det også for voksne. Arbejdsmarkedsuddannelser dækker sådan set både grund- og ungdomsskoleniveauet, men rækker faktisk godt ind i det videregående niveau med nogle af de uddannelser, der findes. Og så kan I næsten regne ud, at for erhvervsakademiuddannelser er der en tvilling i akademiuddannelser. Professionsbachelor og bachelor har en tvilling i diplomuddannelserne. Og så kræver det nok ikke den høje ledvogtereksamen, og så tænke sig til, at kandidatuddannelser har en tvilling i masteruddannelserne. Så det her, det er det danske uddannelsessystem. Det repræsenterer rigtig mange uddannelser, og vi vil i det kommende komme til at
koncentrere os lidt om det, der bor i voksen- og efteruddannelsessystemet. Og det vil jeg gøre ved at fortælle lidt om uddannelsesguiden, som I måske kan kende det her skærmbillede af, der er ude til højre. Jeg vil komme ind på, hvordan siden den bruges. Jeg vil fortælle lidt om en særlig indgang, der handler om job og karriere, som måske kan være relevant for nogle af de formedlemmer, som gerne vil i en anden retning. Så vil jeg fortælle, at i alle de her universer derinde, er der nogle inspirationsfaner for hver af målgrupperne. Og så vil jeg rigtig gerne fortælle lidt om, der er nogle søge- og filtreringsmuligheder på de her artikler, som er markeret med en speciel farvekode. Og det har lidt betydning for, hvordan man skal forstå det her. Nu skal jeg lige se en gang her, hvordan jeg kan komme videre. Jeg tænker, I kan se uddannelsesguiden her. Peter nikker, så det går jeg ud fra. Vi skal ikke komme så meget ind på de enkelte her, der hedder uddannelser til unge og videregående uddannelser. Men jeg vil bare lige for eksempel skyld gå herind og så fortælle om den her inspirationsfane, fordi det er den, der er hernede. I kan se i tvivl om, hvad du skal, alt om optagelse, om valg af uddannelse og for vejledning. Hver af de her universer, de har sådan et inspirationsbånd nede under her, som man kan gå ind og kigge på. En af dem, som måske kan være interessant at kigge på for jeres medlemmer og kollegaer af FOA, det er at få overblikket over mulighederne. Det kan man gøre på flere måder. Man kan blandt andet i inspirationsfanen for eksempel gå ind og læse om, hvordan går jeg fra at være ufaglært til faglært, for eksempel via voksenlærlingordning. Hvad har jeg af muligheder inden for at komme videre med uddannelse, hvis du vil gå videre som ufaglært, videre som faglært, eller videre som videreuddannet. Det her er 3 gode artikler, man kan læne sig lidt op af for at få noget inspiration til, hvordan kan jeg egentlig komme videre i mit voksenliv, hvis jeg vil videreuddanne mig. Så inspirationsfanerne her er rigtig gode at kende til. Hernede, lidt længere nede på siden, igen overblik. Temaet det er overblik. Hvordan får jeg overblik over de forskellige uddannelser? Og der kan man se, der er den her lidt mere mørkeblå, smalle firkant, rektangel, og den her lidt mere blå, mellemblå firkant, der hedder, hvad interesserer du dig for? Her er det meget enkelt at gå ind og så sige, jamen hvis det er AMU-kurser, jeg er interesseret i, så går jeg herind. Og så får man et menukort hernede, der skal man ned i den her mellemblå bjælke, og så se, hvad er det så for nogle fagområder. Alle AMU-kurser er delt ind i nogle fagområder, hvor der så sidder nogle faglige udvalg på de enkelte fagområder. Lad os prøve at kigge på, jeg kunne læse i den her survey, vi lavede lige før, at der var nogen inden for det pædagogiske område, social- og sundhedsområde. Så hvis jeg vil se et kursusoverbud på, hvad er der egentlig af muligheder herinde, så går jeg et spadestik dybere, og herfra kan jeg gå ind og så se, hvad er det så for nogle kurser, der bor inden for pædagogisk arbejde med børn og unge? Hvad er det for nogle, der bor inden for dem, der er i klubområdet? Eller hvad er det for noget, der bor inden for patientrelateret service på sygehusene? Eller omsorg og pleje i det kommunale sundhedsvæsen? Når jeg så går herind, så får jeg sådan en overordnet beskrivelse af, hvordan at området ser ud. Men det, der er interessant, det er hernede under vis AMU-kurser. Fordi hernede, der får jeg simpelthen hele menukortet på alle de her uddannelser, der bor inden for det, der har med omsorg og pleje i det kommunale sundhedsvæsen. Så den er egentlig ret god, den her indgang, vil jeg sige. Jeg skal kigge på arbejdsmarkedsuddannelser. Jeg skal vælge det område, som jeg er interesseret i, og jeg skal vælge det underområde, som jeg synes, at jeg vil kigge på. Og så skal jeg ned og kigge under vis AMU-kurser. Og så kan man gå ind og så se, hvad er det egentlig, kurset handler om. Man kan læse noget ved, hvad målgruppen er, målet osv. Men det er overblikket. Man starter med at gå ind på området, og så kan man hele tiden gå et spadestik dybere ned i det. Man kan også vælge den anden måde at sige, jeg vil se, hvad det er, der er. Jeg vil hellere kigge på, hvad er det, der interesserer mig. Hvis vi så prøver at sige, jamen,
Vi skal prøve at kigge på pædagogik igen. Det er det, der interesserer mig. Jeg arbejder som pædagogisk assistent. Når jeg så kommer herind, så får jeg et kæmpe stort område af mulige uddannelser, jeg kan kigge på. Men herover kan I se under uddannelsestype, der kan jeg gå ind og så sige præcis, hvad er det egentlig, der så er inden for det her område. Så det var en anden måde at gå ind og kigge på det. Altså kigge på, hvad er det, der interesserer mig. Og så derfra gå ind og så vælge, hvad er det så for et niveau, jeg vil interessere, eller jeg vil kigge på. Og så det er en anden måde at tilgå det på. Læg mærke til en ting. Kan I se, der er en grøn bjælke nede under, hvad nu hedder den her artikel. Og når jeg kommer ind og klikker på artiklen, så kan I også se, at der er en grøn bjælke nede under billedet derinde. Når der er en grøn bjælke under noget inde på uddannelsesguiden, så er det fordi, så repræsenterer det en uddannelse. Det vil sige, det er noget, der har med uddannelse at gøre. Nu har jeg lige slået tømrer op, så kan I se, der står der træfagenes byggeuddannelse, og der er en grøn bjælke nede under. Så kan det fortælle jer, det her det er en uddannelse, det beskriver. Men hvis der er en lille bjælke nede under, og der står job, så er det faktisk, fordi det beskriver et bestemt job. Det vil sige, det er ikke en uddannelse i sig selv. Det er simpelthen jobbet, man beskriver. Vi kan også prøve at skrive sosu-assistent. Så kan I se, så kommer uddannelsesartiklen ind her. Så kan I se, der er en grøn bjælke nede under. Men jeg kan så også gå ned og så finde selve jobbet. Og jeg kan gå ind og læse, hvad handler jobbet om, arbejdsopgaverne, karrierevejene, arbejdssteder, indkomst, uddannelsesvej. Og jeg kan gå ned og se her, hvad er det så for en uddannelse, jeg skal tage, og hvad er det for nogle job, der ligner. Så hvis jeg tænker, det er egentlig ikke det, jeg vil, så kan jeg gå herover og kigge. Er der nogle job, der ligner? Er der noget andet derinde? Så det er vigtigt, at man kigger på de her farver. Altså grøn, så er det uddannelse. Lilla, så er det et job. Er det en grå, så er det typisk fordi, at det er en uddannelsesartikel, eller noget, der beskriver moduler af en hel uddannelse. Så grå, grøn og lilla. Husk de farver, når I er inde på uddannelsesguiden. Når jeg er inde på forsiden her igen, så er der også en særlig indgang, der hedder job og karriere. Og jeg ved ikke, om I har mødt en kollega på et tidligere tidspunkt, som måske var træt af at være i den branche, som vedkommende var i, eller som gerne ville i en helt anden retning i arbejdslivet. Og det er måske lidt svært at sidde og snakke om uddannelse og opkvalificering over for noget, man ikke kender. Og det er endnu sværere, hvis det er, at vedkommende ikke selv har en idé om, hvad det er, at man kan gøre. Og der er det vigtigt, at man kan få noget inspiration. Og det kan man faktisk ind under job og karriere. På uddannelsesguiden er der skrevet en masse jobartikler. Og nu skal jeg ikke tage pusen, for der er rigtig mange. De er inddelt i nogle alfabetiske rækkefølger. Men de står der alle sammen. Så man kan jo prøve sig lidt frem og så sige, jamen, hvad handler jobbet som plastmekaniker om? Hvad handler jobbet som portør, hvis jeg er social- og sundhedsassistent, og jeg måske gerne vil være inden for sundhedsområdet? Kunne portørjobbet måske være noget for mig? Så det er ligesom igen overblikket. Det der med at se, hvad er det for nogle jobs, der bor på det danske arbejdsmarked? Fordi der er rigtig mange, og det er ikke alle sammen er repræsenteret her, men der står rigtig, rigtig mange. En anden ting, man kan gøre, det er, at det ældste værktøj, der findes inde på uddannelsesguiden, det hedder Jobkompasset. Jobkompasset er sådan et kompas, man kan bruge, for ved at sige, men hvis man har en eller anden grundlæggende interesse og er nysgerrig på, hvad er det for nogle jobs, der bor inden for det her univers. Nu kan vi prøve at tage for eksempel noget med mennesker herover. Når jeg så klikker herind, så kommer jeg ind i sådan et univers, hvor jeg kan sige, at der er 4 universer: livs- og livsvilkår, pasning og pleje, rådgivning og undervisning og helbred. Og der har man ligesom sat nogle job ind,
der bor inden for de her universer. Nu fandt jeg for eksempel, der var en, der skrev, hun var pædagogisk assistent. Der var også en, der skrev, at mener også, det var en dagpleje, eller var det ikke går. Men for eksempel på tørjobbet, det bor her under det, der hedder pasning og pleje. Når jeg så klikker her, så får jeg en overordnet introduktion til, hvad handler det her job egentlig om. Hvis jeg vil læse mere, så kommer jeg faktisk ind på den jobartikel, som I så før. Og så kan jeg faktisk gå ned i bunden og så se, hvad er det for nogle mulige uddannelser, jeg kan tage for at komme derhen. Der kan I se, der skiftede billedet lige farve til at blive grøn lige pludselig. Fordi her var jeg faktisk inde og kigge på mulige uddannelser. Jeg kan også se på, hvad er det for nogle mulige jobs, der ligner det her område. Og I kan med det blotte øje se, at rigtig mange af dem, de bor inden for sundhedsområdet. Så det kan også være en inspirationsfan til at sige, okay, jeg vil gerne være inden for det her område, men jeg vil gerne noget andet. Hvad er det for nogle job, der ligner inden for det her område? Og så kan man så klikke sig videre efter samme princip og finde ud af, hvad er det for nogle uddannelser, at man kan tage i det her univers. Godt. Det tænker jeg faktisk, at det var, hvad jeg ville sige omkring uddannelsesguiden. Jeg repeterer kort. Der er universer derinde. Gå ind og kig på dem. Kig på inspirationsfanen nede under, især under det, der hedder voksen- og efteruddannelse. Kig på farverne på billedet. Brug værktøjerne under job og karriere. Og gå ind og prøve jobkompasset rigtig godt for at få overblikket over, hvad det er for nogle jobs, der bor på de forskellige steder. Så har jeg også lovet at tage et kig på voksenuddannelse.dk. Den er lidt speciel. Den bliver opfundet samtidig med mig, var jeg ved at sige. Det er ikke fordi, jeg skal fremhæve mig på nogen måde, men den blev faktisk opfundet dengang, at vi var 5 vejledere, der blev ansat i vejledning. Og hensigten var, at vi skulle primært beskæftige os med voksne og voksenuddannelse. Og for ligesom at give et bedre overblik over de muligheder, der var, lavede man den her portal, der hed voksenuddannelse.dk. Og den er ret god. Den er bygget op i nogle universer, ligesom på uddannelsesguiden. Men hvor uddannelsesguiden også har rigtig mange uddannelser til unge og videregående uddannelser, der fokuserer voksenuddannelse, er primært møntet på voksen- og efteruddannelse. Det vil sige det, man tager ved siden af sit arbejde. Man kan også finde andre uddannelser, men den er møntet på, at man tager uddannelse ved siden af sit arbejde. Så jeg vil fortælle jer, hvordan man bruger siden, hvordan den er bygget op. Den giver et indblik og et overblik igen om, hvad det er for nogle muligheder, der er inden for voksen- og efteruddannelsessystemet. Og så er der en lille guide derinde, hvor man hurtigt kan få en afklaring omkring, hvilken uddannelse man kan vælge. Og så er der en masse med filterfunktioner derinde, som faktisk er rigtig gode at kende til også. Men der. Her er voksenuddannelse. Og I kan se ligesom, at der var det her bånd inde på uddannelsesguiden, så er der også et bånd heroppe. Og jeg tror, vi tager dem en af gangen, så vi kommer det hele igennem. Jeg nævnte før, at der var en lyd for lige på. Det lyder lidt mærkeligt nu i mine ører. Ja, du forsvandt lige for 5-10 sekunder siden, men nu er du tilbage. Okay. Der er åbenbart klumper i netforbindelsen i dag. Så prøver vi igen. Super. Godt. Guiden. Lad os starte der. Super godt lille værktøj i forhold til at fortælle, hvad er det, at man kan tage af uddannelse. Jeg prøver at bruge mig selv som eksempel, så kan jeg i hvert fald altid huske det. Jeg har en 10. klasse fra Allinge Sandvig Borgerskole på Bornholm. Så har jeg også taget en erhvervsuddannelse inden for detailhandel. Så har jeg en gymnasial uddannelse.
Og så nåede jeg også at få en lille kort erhvervsakademiuddannelse, og det er sådan set det. Så skal jeg så konstatere, at jeg er blevet over 25 år, og jeg er i arbejde, sidst jeg så på min lønseddel, og jeg er medlem af både en A-kasse og en fagforening. Så får jeg simpelthen et systemgenereret svar på, hvad kan du, Brian Hansen, tage af kurser? Systemet foreslår mig rigtig mange ting. Den siger til mig, at jeg er dygtig nok til at kunne komme ind og få en diplomuddannelse, hvis jeg har lyst til det. Jeg har faktisk også mulighed for, hvis jeg er ordblind, at 7% af danskerne faktisk har en ordblindhed problemstilling i dag. Og jeg kan se, at der er nogle problemer igen med min netforbindelse. Og så prøver vi lige igen. Der er hul igennem. Så jeg skal ikke gå hvad så meget i dybden, men det her, det er bare en hurtig måde til lige at få et overblik over, hvad er det for nogle uddannelsestyper, at jeg kan gå i gang med som voksen. Under uddannelsestyper, det er faktisk det samme, som I ser alle de her, firkanter her. Der er HF enkeltfag, diplomuddannelser, akademiuddannelser, der er almen voksenuddannelse, det er det, der vi kalder undervisning på 9. og 10. klasses niveau, forberedende undervisning, ordblindundervisning, AMU-kurser, AMU-kursuspakker og certifikatkurser. Og så er den her før omtalte guide, som vi lige snakkede om før. Jeg ved ikke, hvad I sidder mest med, men jeg tænker rigtig meget, at AMU-kurser er noget, som I kommer omkring i jeres rolle som TR og som uddannelsesambassadør, og hvad I ellers sidder og arbejder med. Når man kommer herind, så er det ligesom på uddannelsesguiden, så er den delt ind i nogle faglige områder. Og vi besøgte før det pædagogiske område herinde. Det kan vi gøre igen. Vi kan også prøve at kigge på noget andet, noget industriel produktion for eksempel, og så se, hvad bor der herinde. Når man så kommer herind, så skal man lige tænke sig lidt om og så sige, hvad er det egentlig, jeg skal vide noget omkring. Hvis man har en, der gerne vil arbejde inden for produktionsindustrien, jamen så skal vi måske finde ud af, jamen, skal det være plast, skal det være elektronikprodukter, hvad er det egentlig for nogle kurser, der bor herinde. Men man kan sådan hele tiden gå et spadestik dybere og så se, hvad er det for nogle kurser, der bor derinde. Lad os prøve at kigge på området, som I måske kender, det pædagogiske og social- og sundhedsområde. Herinde, så kan vi se igen området omsorg og pleje i det kommunale sundhedsvæsen. Det kan jo være relevant for nogle af dem af jer, der sidder og har kontakt til SSH og SSA'er. Når jeg så klikker her, så får jeg et kæmpe stort menukort. Men det er så her, at jeg lige vil fortælle, at der er nogle filterfunktioner, man kan gå ind og bruge. Blandt andet så skal vi jo ikke have alle kurser over hele Danmark. Altså I kan se, at der er 141 kurser. Hvis det er, at vi vil gå ind og centrere os på, at vi maksimalt ved 40 km væk fra Roskilde, for eksempel, så kan jeg gå ind og gøre det. Jeg kan også gå ind og så sige, jamen, jeg vil bare vide, hvad der er i Region Sjælland, sådan så at jeg får de her kurser, der er her. Så filterfunktionen, den er faktisk rigtig god til lige at få indsnævret, hvad er der så for nogle kurser herinde. Og så kan man gå ind på det enkelte kurser og få noget beskrivelse. Og hvis det er, at der er kurser, så vil det stå hernede. Hvis ikke der er nogen kurser dernede, så vil der ikke stå noget. Prøver jeg lige at klikke på et af dem. Jeg skulle meget gerne finde et, hvor der var nogle kurser her. Der var en her for eksempel. Når man så klikker på det enkelte kurser, får man noget mere at vide om kurset. Der er kontaktoplysninger til, hvem der sidder som kursussekretær det pågældende sted.
Og det forskellen mellem uddannelsesguiden og voksenuddannelse.dk, det er, at man tilmelder sig herindefra. Man søger veu-godtgørelse herindefra. Så den er rigtig god at kende den her. En anden filterfunktion, det kan jeg ikke. Går jeg lige tilbage på forsiden. Og vælger det her område her. Det er, at man også på undervisningsform kan gå ind og sige, hvad der er fjernundervisningskurser. Hvis man har tosproget på sin arbejdsplads, som skal på kursus, kan man også fremsøge kurser inden for det område. Her, hvis man er ledig, så kan man krydse af, hvad er der af kurser, som ligger på den 6 ugers jobrettede uddannelse, eller det, der hedder den regionale positive liste. Der kan man også gå ind og selektere og sætte det på og sige, at jeg vil kun vide, hvad der er på den kursusliste, og så får man nogle nye resultater. Så man kan simpelthen gå helt ned og vælge, hvad skole man vil kigge på. Så der er mange filtermuligheder inde på voksenuddannelse.dk. Godt. Jeg tror ikke, at jeg vil komme så meget ned i de andre uddannelsestyper, fordi det kræver, at man selv sidder og kigger lidt på det. Men alle universer er delt ind i, at man får en overordnet, beskrivelse ud i venstre side. Hvis man vil gå et spadestik dybere, så skal man klikke på de enkelte hold eller de enkelte fag, og så ser man derinde, hvad er der af muligheder, hvorhen, og så kan man bruge de før omtalte filtre til ligesom at indsnævre sit søgeresultat. Så alle universer inde på voksenuddannelse er delt ind i, at i venstre side står der noget generelt om uddannelser, og hvis man vil lidt spadestik dybere, går man ned under de enkelte hold. Det er sådan konceptet er inde på voksenuddannelse.dk. Jeg fortalte også før, at vi også vejleder indledningsvis om økonomi, og det gør vi rigtig meget ud fra det, der står herinde. Hvad kan man få af støtte til voksen- og efteruddannelse? Hvad kan man få af støtte til ordinære uddannelser? Det står der indledningsvis noget om herinde. Så det er et rigtig godt sted at starte, hvis man vil have et overblik over, hvad er der af uddannelsesmuligheder eller tilskudsmuligheder inde på voksenuddannelse.dk. Jeg blev helt høj. Jeg er jo ikke blevet afbrudt den eneste gang. Det sidste var nu, det hedder 10 minutter, så det kan jo være, at teknikken den fungerer. Så det er jo dejligt. Jeg har lavet nogle cases, som jeg håber, I kan kende lidt nogle kollegaer, I har snakket med, eller noget, der er relevant inden for jeres område. Lars, Mette, Petra og Martin. Og mens jeg lige prøver at tage i hvert fald 1 eller 2 af dem, så vil jeg være rigtig glad for, hvis I har et praksiseksempel fra jeres hverdag, hvor I gerne må tage mikrofonen fra munden og så sige, Brian, hvad vil du gøre i den her situation? Jeg har Kai, Per og Hans, som gerne vil X, Y, Z. Hvad kunne du foreslå i sådan en situation? Det skal jo gerne give mening der, så jeg håber, at I vil være med på den her lille leg, og så ellers så prøver jeg at fortælle lidt om Lars, der er 29 år, som arbejder som ejendomsservicetekniker på en skole. Hans hånd- og rygsprøjtecertifikat til ukrudtsbekæmpelse, det er udløbet. Og du bliver som hans tillidsrepræsentant sat til opgave med at finde det AMU-kursus. Hvordan gør du det? Jeg ville, med det vi lige har været igennem, gå ind på voksenuddannelse.dk igen. Man kan også gå ind via uddannelsesguiden, men lige her, der vælger jeg at bruge voksenuddannelse.dk. Og det gør jeg, fordi hernede, der har man simpelthen et univers, der hedder certifikatkurser. Og så er det igen, at vi skal lige tænke et øjeblik, og så sige, okay, ejendomsservicetekniker, hånd- og rygsprøjte, det er vel noget, der har med jord og jordbrug at gøre. Så der bliver man nødt til at være lidt logisk og tænke, det må være inden for mejeriet og jordbrugets efteruddannelsesudvalg. Og herinde, der ligger de her, sprøjtecertifikater faktisk inde. Og på den måde finder vi frem til, at Lars han kan tage et hånd- og rygsprøjtecertifikat med et fagnummer hernede, gå ind og læse om uddannelsen, finde et hold og tilmelde derinde. Så
Det virker jo meget nemt. Kig under certifikatkurser, der er et overblik herinde, og så se, hvad er der af muligheder for at finde det rigtige kursus. Så har vi Mette, 36 år, savner et overblik over de AMU-kurser, der findes inden for det pædagogiske område. Hvordan får du som TR et overblik over de her kurser? Det har vi faktisk været inde på før. Ups, det var lige en postgang for sent der. Bum. Jeg skal lige den herfra. Sådan der. Jamen den her gang, vi har faktisk været derinde og kigge før. Jeg ved ikke, om I kan huske det. At man kiggede under arbejdsmarkedsuddannelser. Man gik ind på uddannelsesguiden. Kiggede voksen- og efteruddannelse. Kigger AMU-kurser. Kigger pædagogisk område. Og kigger, lad os antage, at Mette hun arbejder med børn og unge. Pædagogisk arbejde. Og så kan man gå ned og så kigge på alle AMU-kurserne. Hvis man gerne vil spare en postgang og sige, jamen, jeg ved jo, at jeg kan tilmelde mig inden for voksenuddannelse, så er det måske nemmere, at jeg går herind, vælger mit område, vælger det samme som inde på uddannelsesguiden, og så får jeg, hvad nu det hedder, faktisk hele paletten her med 115 kurser. Men forskellen mellem at gøre det herindefra og gøre det her, det er, at herinde kan du tilmelde dig, og her kan du faktisk lave en filterfunktion, så du kun får de kurser, der er lige nu, og kurser, der er i gang. Så voksenuddannelse, den er faktisk bedre i den her proces, fordi her kan du tilmelde dig, og du kan lave filterfunktionerne heroppe. Så har vi Petra, 42 år, uddannet SSA'er og har nu fået flere administrative opgaver og teamledelse. Petra ønsker at blive bedre til den rolle, og du bliver som TR spurgt til, om der findes en uddannelse, som kan give hende det. Jeg ville i den fortælling prøve at gå ind på voksenuddannelse.dk. Og så vil jeg ligesom sige, okay, hvis det er, at det er inden for AMU-kursusområdet, og man er inden for, hvis det er noget inden for ledelse, og det er noget inden for administration, så er det måske de her ord, at jeg kan bruge her. Når jeg så kommer ind og kigger her, så kan jeg faktisk se, at der er et område, der hedder administration i sundhedssektoren. Det kunne jo være, at der var noget her, som Petra rent faktisk kunne bruge inden for det her område. Det kunne også være, at nu når det var ledelse, at der kunne være nogle kurser inden for det her område, forhandlingsteknik, rekrutteringsværktøjer, anerkendende ledelse, hvis man har nogle af de interesser eller ønsker nogle kompetencer i den retning. Jeg ved ikke lige, hvad der skete her, men jeg prøver lige at gøre noget andet her. Jeg tænker, I kan stadig se min skærm her. Nå. Sådan der. Så er vi nødt til at gå tilbage til casen. Her, sådan der. Så har vi Martin på 56 år. Han arbejder som ejendomsservicetekniker på et rådhus. Han kommer til dig, fordi han oplever, at han ofte skal dokumentere noget skriftligt. Hvordan kan du som tillidsrepræsentant hjælpe ham med at blive bedre til det skriftlige? Ja, se, der trykker vi lidt på noget, der kan være et lidt ømtåligt emne for nogen. Men faktum er jo faktisk, at i Danmark alene er vi omkring 600.000 mennesker, der har problemer med de basale skriftlige færdigheder, som har udfordringer med at læse, regne og skrive og stave. 7% af os har en eller anden form for ordblindhed i større eller mindre grad. 600.000 eller 500.000 har problemer med regning. Omkring 1 million mennesker har problemer med digitale løsninger. Og det er ikke sådan, at vi er 2,1 millioner, hvis man bare lægger alle tallene sammen, der har problemer med basale ting inden for det her. Men der er rigtig mange. Men der er heldigvis også nogle muligheder for det. Og jeg vil måske prøve at kigge under AMU-kurser, fordi inden under det, der hedder tværgående kurser,
der findes der faktisk noget i det, der hedder det obligatoriske fælleskatalog, som handler noget om faglig læsning, grundlæggende faglig matematik, faglig skrivning, som faktisk støtter op omkring den her problemstilling. Og man bliver altid undervist på små hold, og sammen med en lærer, der har god tid på de her hold. Nogle gange kan man også få skoler ud og undervise på uddannelsesstederne. Det er blandt andet meget brugt under det, der hedder forberedende voksenundervisning, hvor man for eksempel kan få dansk, digital, engelsk, matematik på et vist niveau. Der kan man spørge til de pågældende steder, om de kan komme ud og lave det, der hedder virksomhedsforlagt undervisning. Og det er gratis. Så det er en rigtig god pointe, hvis man har medarbejdere, der har svært ved det skriftlige, det matematiske, det digitale, og prøv at kigge i FEU-universet og snakke med et uddannelsessted omkring det. Så nu er jeg jo spændt på at høre, om der er nogen, der har noget fra deres hverdag, som de synes, der er interessant at bringe ind. Og mens I lige fintænker over det, så vil jeg lige slå et lille slag for vores Tjek dit arbejdsliv. Her har man faktisk mulighed for at få en snak med en af os 3 kvarter, 3 gange. Så man får faktisk rigtig meget vejledning. Det koster ikke noget. Og det er efter samme koncept, at du kan sidde derhjemme i dine rolige omgivelser, enten snakke i telefon med mig eller mine kollegaer, eller du kan lave et videomøde via Zoom, som det her, og få vejledning hjemmefra. Det kan man gå ind på under evejledning.dk under Tjek dit arbejdsliv og kigge mere på. Det er der er rigtig mange, der bruger, sådan som situationen den er i dag. Så det kan vi anbefale til, hvis det er, at der er noget, I ikke selv føler, I er i stand til at vejlede jeres kollegaer om i forhold til uddannelse. Så er det her Tjek dit arbejdsliv en mulighed for dem at få nogle vejledninger med os. Og det her er simpelthen bare et screenshot fra vores hjemmeside, med den måde, man kan komme i kontakt med os på, og I finder os inde på evejledning.dk. Godt, så er der lige 3 minutter tilbage til fri leg, spørgsmål, kommentarer. Jeg skal lige se her, hvad der skete. I er helt stille, men jeg forventer stadig, at I er her. Sådan der. Så tror jeg, det bliver rigtigt. Jeg kan se i chatten. Ja. Der står, Christus skriver, jeg står i en situation, hvor min arbejdsplads gerne vil sende personalet afsted på meritpædagoguddannelsen, og så bliver det lidt svært at hjælpe. Hvordan kan man som TR vejlede dem, om som for eksempel ønsker at tage meritpædagog, og kommunen, regionen tilbyder meget forskellige vilkår for at gå på denne uddannelse. Men med de forskellige vilkår, som kommunen og region tilbyder, nogle er nødt til at arbejde plus 30 timer sammen med at skulle gå i skole på gennemsnit 18 timer om ugen, mens andre kan få det helt tilbage betalt. Og hvis det vedkommende er ordblind, men fordi personen går på merituddannelsen, SPS-hjælpemidler ikke tilbudt, hvordan kan det være, at SPS ikke er et tilbud for dem, som tager sådan noget uddannelse? Hvad skal jeg fortælle den person? De er ikke stoppet med at være ordblind, bare fordi de går på en merituddannelse. Ja. Vi vejleder også en smule om merit, eller SPS, og det er rigtigt, at det foregår meget spredt og meget forskelligt de steder i kommunerne eller på uddannelsesstederne. Jeg har ikke hørt om, at SPS ikke er en mulighed i forhold til merituddannelse, men jeg vil meget gerne med noget dykke ned i dit spørgsmål, og jeg ved ikke, om Peter han kan få din mailadresse, sådan så jeg eventuelt kan sende et svar til dig. Jeg kan i hvert fald lige skrive en mailadresse ud i chatten, og så kan Christian de skrive til mig. Og så kan ja, lige præcis.
Eller måske, hvis du bare skriver til mig. Jeg skriver, hvad nu det hedder, min mailadresse her. Yes. Fordi så vil jeg gerne lige prøve at følge op på det. Det kan jeg godt se, det er et problem, det her, ikke? Det vil vi meget gerne prøve. Og vi er ikke en institution, der tager beslutninger. Altså, vi er ikke en myndighed, der kan træffe beslutninger om, det er rigtigt eller forkert. Men vi dykker ned i sådan nogle ting og prøver at finde svar på spørgsmålet. Så tak for de fine spørgsmål. Jeg stopper optagelsen.